Som bekendt, så har jeg sådan rimelig styr på, hvad der vokser af planter. Både her i min have, både dem, jeg skal sige, haveplanter, men også alt det vilde, der vokser her, alt ukrudt, der vokser her. Jeg har også rimelig styr på de fugle der, flyver rundt her og yngler her. Men det er sådan en gruppe organismer, må vi hellere sige, som jeg overhovedet ikke har styr på. Men jeg ved, at de er her. Jeg ser dem en gang imellem. Og jeg vil egentlig godt vide lidt mere. I skal i hvert fald også vide lidt mere om det, vi kalder carps. Kostymet skal syes på optur, vi tager. Hver opgave som vektor, du klar. Du er vektor nu. Vi skal på rundtur på Madvest. Du har en fest. Det bliver nice. Forberedelsesugen klarer dig ikke uden. Nu er du klar. Vi kan alle godt lide ting, som der kan gro. Bestyrelsen vil også være med. PFR er en helt, og de bringer sol. Kommer hyggeligt i min havestol. Du er vektor nu. Så skal der danses. Ha' det max. Vi måler en fax. Du er hot. Du bare der krusser. Fisker med russer. Det er for nice. Har du hørt om blomsterne og bierne? Befrugtning med beton skulle være sundt. Vi skal klippe et hæk. Vi skal ud og save. Inge Blond, hun er en kæmpe gave. Du er vektor nu. På vej ned i KB. Festen er rus. Under en krus. Det er fedt. Du står og fikser, alle stjerne mixer, det er for cool. Danser rundt i Værnes med en skumbanan. Party with the internationals. Nu skal vi have ost. Det er godt til bowling. Det er tømmermændenes bedste bedring. Du er vektor nu. Now you are vektor. Have saks. Jeg henter den straks. Det er sjovt. I kælder barren. Smager på barren. Det er lidt stærkt. Du serverer kage. Du afholder med. Dine russer, de er rigtig søde. Du er vektor nu. Nu skal vi drage. Så pas på din krop. Vi lever, giver op. Det er vildt. Glem alle sådan.